Hej, velkommen til Happy House. Jeg vil gerne præsentere vores menu. Her til at starte med en tapastation, 3 slags pølse, 2 slags pesto, syltede rødløg, cornichoner, 2 slags ost, marmelade, druer, knækbrød, hjemmebagt focaccia, mozzarella og tomatsalat. Pizza pepperoni, dagens pizza, pizza margherita, chili hvidløg, skal I selvfølgelig bare have begge dele, og creme fraiche dressing, 2 slags ris, så har vi kartoffelmos, vi er jo i Danmark, og subuku, butter chicken, gammeldags oksesteg med perleløg, gulerødder, chili con carne, så er der dal, god løs grøn salat her, cæsarsalat. En med tomat, feta og oliven, spicy blomkål med lidt honningristede nødder, stik spidskål og salat med kylling, dressing og tilbehør her, og så er der en masse topping hele vejen hen med rosmarinstegte kartofler, næsesauce, pebersauce. Når man så vil have sit kød til, så ringer man bare med klokken her. Så er der culotte, og så er der kalkun. Frikadeller, lidt nuggets, lidt pomfritter, lidt fiskfilet, lidt chips og lidt nachos. Forskellige dips herovre, grøntsagsstave. Og der er panna cotta med lidt solbær, gammeldags æblekage.